Velkommen til Velfærdssamfundet under pres. En podcast, hvor vi i dag spørger, hvordan har pædagogens rolle forandret sig i takt med, at velfærdsstaten er blevet til en konkurrencestat? Og hvilke dilemmaer fylder i det pædagogiske arbejde i dag i forhold til tidligere? I studiet i dag, der har jeg Mikkel og Christoffer med, som er pædagogstuderende, Jesper, politiker fra den røde fløj, og Peter, politiker fra den blå fløj. Velkommen til jer. Tak. Tak. Lad os starte med kernen. Hvordan har pædagogens rolle ændret sig i de sidste 20-30 år? Er vi gået fra dannelse til målstyring? Helt klart. Vi hører fra pædagogerne, at de er mere i dag involveret i undervisning, og de skal dokumentere alt. Før handlede det mere om relationer og børns trivsel. Ja, og nogen siger, at de nærmest er blevet en slags lærervikar i nogle sammenhæng. Det handler mere og mere om, hvad børn skal lære, end hvordan de har det. Ja, jeg ser det jo som en direkte konsekvens af, at vi i politikken har indført en masse styringsmodeller fra erhvervslivet. Vi ser børn og pædagoger som noget, der skal optimeres. Jeg synes, vi skal passe på med ikke at romantisere fortiden. Der har også været brug for mere faglighed. Pædagoger har fået en stærkere stemme i skolen. Det er da positivt. Jo, men hvad koster det? Vi talte faktisk med en pædagog, der beskrev det ret præcist. Ja, og ellers er pædagogens rolle altså næsten den samme jo. Vi skal bare være mere didaktikere, og vi skal være mere inde og kunne også tage undervisning en gang. Ja, det var det ikke før. Nej. Så på den måde er den næsten den samme, men vi er ikke radiatorpædagoger, som lærerne engang sagde. Det ved, at forskellen er også, at lærerne de vil rigtig gerne bruge os nu. Det vil de ikke dengang. Ja, okay. De vil faktisk hellere, de vil næsten ikke undværes. Det vises jo, at pædagogerne anerkendes mere, men samtidig presses til at varetage opgaver, der ikke nødvendigvis handler om pædagogikken. Det er netop det. Der er gået faglighed i den på bekostning af nærværet, og det påvirker børnene. Men nu lever vi også i en anden tid. Vi kan ikke bare gå tilbage til, hvor alt skulle være hyggeligt og uformelt. Vi er nødt til at ruste børnene til en anden fremtid. Så måske er spørgsmålet ikke, om pædagogens rolle er blevet bedre eller værre, men hvordan den er blevet forandret, og hvad det betyder for børnene. I har interviewet både en pædagog og en skoleleder. Hvordan ser de på udviklingen, Christoffer? Det er ret interessant. Hun virker ret presset over, hvordan ressourcerne fordeles. Hun fortæller, at de måske er helt ind til benet. Vi har jo skåret alt helt ind til benet i forhold til antal lektioner til august, så vores indskoling skal de mindst kun have 20 lektioner om ugen. Der er et klart billede på, at lederen også mærker konkurrencestatens pres. Hun skal få tingene til at hænge sammen, selvom rammerne hele tiden strammes. Og det er jo lige præcis det, vi ser. Man decentraliserer ansvaret, men ikke midlerne. Og så står skoleledere og pædagoger med dem. Det er også nødvendigt, at vi prioriterer. Vi kan ikke alt. Det er derfor, vi må måle, vurdere og styre. Det er ikke ond vilje. Det er nødvendigt for at sikre kvalitet. Men det er ikke nødvendigvis kvalitet, der måles på. Det er ofte det målbare frem for det vigtige. Og pædagogen, vi talte med, sagde det meget tydeligt. Det er værdi i bare at være 2 voksne i klassen. Ikke for at undervise mere, men for at se børnene. Det der med, at vi er 2 voksne, det hjælper bare sindssygt meget. Og når lærerne selv i tale sætter det til diverse møder, så er det fordi, at og det er endda nogle af de rigtig gamle lærere, der siger, at dengang vil vi helst ikke have jer med ind, nu er vi nærmest, altså hvordan skal vi kunne klare os uden? Altså, det er nærmest sådan, det er gået langt hen ad vejen i hvert fald. Og de er jo nærmest i ramaskrig, hvis vi ikke er 2 derinde i indskolingsdagen. Ja. Det viser bare, hvor vigtig pædagogens tilstedeværelse er. Ikke som underviser, som Mikkel nævner, men som relationel og tryghedsopbyggende voksen. Lad os ikke glemme, det er også et udtryk for samarbejde. Pædagoger og lærere at rykke tættere sammen, det er også en styrke. Men har det samarbejde skabt bedre vilkår, eller har det bare fordelt presset? Lad os dykke ned i det, vi kunne kalde et paradigmeskifte.
Værdier som dannelse og fællesskab er måske blevet erstattet af effektivitet og individualisering. Hvordan ser I på det? Vi har bevæget os fra et velfærdssamfund til en konkurrencestat. Det betyder, at mennesker ikke længere ses som borgere, men som investeringer. Alt skal kunne betale sig. Det kan vi tydeligt se i institutionerne. Børn bliver mødt som nogen, der skal forbedres til fremtiden, frem for til stede i nuet. Og det er ikke bare et uddannelsesspørgsmål. Det handler om hele samfundssynet. Vi er gået fra et universelt velfærdsideal til en mere korporativ model, hvor adgang til hjælp afhænger af, hvem du er og hvor meget du passer ind. Men konkurrencestaten er ikke et ondt monster. Det handler om at tilpasse os en global virkelighed. Vi skal ikke opdrage børn til at være naive, men til at kunne klare sig. Men der er også forskel på at kunne klare sig og så at trives. Når børns problemer skal udredes, før de får hjælp, så har vi jo mistet noget. Har vi været lidt for gavmilde med at udrede og finde ud? Jeg tror, vi alle her i rummet også kunne få en diagnose, hvis ikke allerede havde det. Det er et symptom. Vi har ikke længere tid til det brede pædagogiske arbejde, så vi gør børn syge, fordi systemet ikke kan rumme dem. Ellers er vi bare blevet bedre til at identificere behov. Det er også en del af udviklingen. Men hvis det kun handler om, når diagnosen er der, så har vi i virkeligheden ikke råd til forebyggelse. Og det går alt imod, hvad velfærd står for. Så måske handler det om at gentænke balancen. For hvem sætter egentlig dagsordenen? Er det børnene, pædagogerne eller systemet? Lad os tale lidt mere om det paradigmeskifte, vi har været inde på. Vi har nævnt dannelse versus uddannelse, fællesskab versus individualisering. Men hvad betyder det egentlig helt konkret i institutionernes hverdag? Vi ser børn, der allerede i indskolen bliver målt og vejet i nationale test. Læring bliver mere noget, men hele tiden skal kunne vise. Men det går nogle gange ud over legen og de sociale fællesskaber. Og det rammer især de børn, der ikke passer ind i normen. Vi har for eksempel talt med en leder af en skole om netop det her. Men Slagelse Kommune er en af de kommuner i landet, der har flest børn, der bliver udredt med autisme. Ja, det kunne godt tyde på, at der er en stigende tendens i systemet i forhold til at diagnostisere. Vi er begyndt at diagnostisere det, som før blev mødt med pædagogik og rummelighed. Der er ikke tid til at være barn, kun til at præstere og passe ind. Vi skal også turde tale om, at krav nødvendigvis ikke er negative. Børn skulle kunne begå sig i en verden, hvor der stilles høje krav. Vores opgave er at hjælpe dem til at være klædt bedst muligt på, og hjælpe dem, der har behov for noget ekstra. Problemet er bare, at hjælpen ofte kommer for sent, eller slet ikke. Forældrenes ressourcer spiller også meget ind, og det er her, vi som samfund risikerer at øge uligheden imellem dem. Vi ser jo, at pædagoger bruger mere og mere tid på dokumentation og møder, og mindre tid på børnene. Det slider, og det ændrer relationen. Man bliver mere en funktion end en person. Det er netop det, vi mener med at skifte fra en universal til en korporativ samfundsmodel. Velfærd er ikke længere noget, alle får lige adgang til. Det bliver styret af måltal, behov og præstationer. Ja, det er en ny samfundsorden. Men det betyder ikke, at vi har opgivet værdier som fællesskab og trivsel. Målet er stadig at sikre børns bedst mulige vilkår. Spørgsmålet er bare, hvordan gør vi det? Og måske er det netop her, diskussionen skal ligge. Hvordan kan vi skabe plads til både faglighed, trivsel og udvikling, uden at drukne i krav, der ikke altid giver mening i praksis? Dagens samtale har vist os, at pædagogens rolle i dag er langt mere kompleks end tidligere. Interviewene har givet os indblik i, hvordan samarbejdet mellem lærere og pædagoger har udviklet sig positivt, men også hvordan tidspres og nedskæringer udfordrer arbejdet med børnene. Og diskussionen her i studiet viser tydeligt, at der ikke findes et rigtigt svar, men mange perspektiver. Tak til jer, der lyttede med. Tak til Mikkel og Christoffer for jeres faglige input og interviews, og tak til Jesper og Peter for jeres politiske perspektiver. Selv tak. Selv tak. Du har lyttet til Velfærdssamfundet under pres. Vi håber, vi har givet dig noget at tænke over.